Ja, Kate Sievert sang, og Per Damgaard spillede saxofon. I var der ikke også noget, du ville? Det var melodi nummer 5, var det her. Næste kompetent er den kun 17-årige Helle Børgesen, der på trods af, at det rent faktisk er hendes Grand Prix-debut her i aften, så har hun optrådt adskillige gange før her på Danmarks Radio, nemlig med Danmarks Radios pigekor. Undskyld, kan du fortælle mig vejen til musikhuset? Ja, det var det. Nu skal du høre. Du skal først op den gade der, og så lidt til venstre, og så til højre. Og når du så kommer frem, så er du inde i musikhuset. Okay. Ja, Helle hun kommer fra Ishøj. Hun var ikke så stedskendt her i Aarhus. Det var politimænden, hvis det heller ikke. Nej, det er rigtigt nu. Hun går i 2.G, og når hun ikke lige læser lektier eller synger med pigekoret, så synger hun med sit eget band, Too Short. Og med dette band, der har hun faktisk optrådt så forskellige steder som i Herstedvester Fængsel for de indsatte, og i det tidligere DDR for en ungdomsklub. Ja, det var meget forskellige steder, det var det. Oh, ja, okay. Helle går i øvrigt glip af en tur til Italien sammen med sine klassekammerater for at være her i aften. Men lad os nu se, det kan jo være, hun ender dernede alligevel. For tekst og musik står de her Wolfgang og Daniel Kæfer, der er far og søn. Ja, lad os høre, hvad de skønt forening har fundet ud af. Mine damer og herrer, melodi nummer 6, Afrodite er i dag.